guys, og velkommen tilbage, hvis du lige vil fokusere. Tak. Velkommen tilbage til den her vlog, og velkommen tilbage til min kanal. Det er simpelthen 100 år en søndag, jeg har lavet en video, og jeg har fri dag, så derfor følger jeg for at lave en vlog over min fridag i dag. Plus det er lang tid siden, vi har haft en vlog her på kanalen, så jeg tænkte, hvorfor ikke? Jeg er stået lidt senere op, end der egentlig var planen. Jeg vågnede nemlig op med en rigtig grim hovedpine. Jeg tror simpelthen, grundet den varme, vi har lige nu i Danmark, så om natten, så sover jeg for det første ikke, og så er det bare ulideligt varmt, at jeg tror, min krop den reagerer ved, at jeg vågner op og har det rigtig dårligt, og at det er dehydreret, og jeg ved nærmest ikke hvad. Så jeg valgte lige at sove lidt længere, og har så lige nu fået taget min træning, min dejlige morgentræning. Det er noget, jeg virkelig elsker, og jeg var lidt nervøs for, at jeg ikke kunne få den taget, fordi mit hoved gjorde virkelig ondt. Men hvis jeg bare undgik og lavede så mange hop, så gik det. Så det har jeg fået lavet. Og nu skal jeg faktisk til at have mig en god omgang morgenmad, og så skal vi faktisk ikke så meget i dag. Jeg skal have lavet negle, og jeg skal, rense min makeupbørste, de trænger big time. Altså som i sådan, de trænger virkelig meget, så dem skal jeg have ordnet. Jeg har et blogindlæg, der skal ud. Jeg skal lige over i Rosengårdscenteret. Jeg tror sådan, det er det. Og så skal jeg selvfølgelig ud og nyde det gode vejr, fordi det er jo sindssygt godt vejr udenfor. Det er virkelig varmt. Altså da klokken var 7:30, der havde vi 22 grader. Det er sindssygt i Danmark. Men nu vil jeg spise noget morgenmad, og så bagefter jeg får gjort mig klar, så kan jeg også vise jer en ny kjole, jeg købte i mandags, som jeg snakkede lidt om inde på bloggen, som I så får lov til at se nu. Så nu har jeg fået lavet noget morgenmad. Jeg skal nok lige vise jer, hvad det er, når jeg har fået det lavet. Men nu får jeg altså lige lavet noget morgenmad. Så er der morgenmad. Det er bare nødder, banan, A38. Normalt vil jeg jo rigtig gerne tage en kop kaffe til. Jeg drikker altid morgenkaffe. Men min maskine skal lige afkalkes, og det skal vi faktisk også have gjort på et eller andet tidspunkt i dag. Jeg skal lige have kørt en afkalkings, igennem, fordi det trænger den til. Så vi nøjes altså bare lige med A38 og morgenmad og et iskoldt glas vand. For det kan jeg mærke, at jeg er sygt meget brug for efter den her hede, der er. Så bon appetit. Så guys, så har jeg fået gjort mig klar, og det er den her kjole, som jeg har snakket lidt om, som jeg har købt inde hos LY, som jo har åbnet i Rosengårdscenteret. Jeg tror, de har ligget der et lille års tid nu, og jeg elsker den. Den er sådan virkelig luftlig, dejlig sommerkjole. Jeg vil sige, at jeg har shorts indenunder, fordi som I nok kan fornemme, så er den lidt kort. Men jeg synes bare, at den kan så sindssygt meget. Også fordi til vinter vil jeg sagtens kunne style med et par jeans indenunder, eller til de lidt køligere dage med jeans. Og jeg synes bare, at den er så sød, og jeg er så glad for den. Prøv at høre, 100 kroner, den var sat ned fra 200 til 100. What's not to like? Nu er jeg smut ud af døren. Jeg skal ind forbi centret og lige have ordnet lidt ting. Og så samtidig får jeg gået mine 10.000 skridt, som også står på to-do'en for i dag. Det er noget, jeg gør hver dag. Der er nogle dage, hvor jeg lige skipper, hvis der har været rigtig meget arbejde, eller jeg simpelthen ikke kan nå det. Men ellers så går jeg 10.000 skridt hver dag, det skal vi også nu. Så jeg tjekker lige ind på jer, muligvis over i centret, eller i hvert fald, når jeg er hjemme igen. Men nu skal vi altså ud af døren og komme i gang med dagen. Guys, så er jeg hjemme fra min lille tur i centret. Det endte faktisk med at være en rigtig god tur, og jeg var alligevel derovre et stykke tid. Jeg fik prøvet nogle sommerkjoler i H&M, men det var ikke just lige mig. Og da jeg så var færdig, der fik jeg ordnet det, jeg skulle ordne i centret, som var, det her det kommer til at lyde plat. Jeg har købt fredagsslik i dag, fordi jeg ville prøve at se, om det var billigere at købe en anden dag end fredag, når de har tilbud. Men det er fordi, man har sådan et centerkort, hvor man kan få rabatter flere steder. Og det viste sig, at det var det. Så jeg skulle lige over og købe noget fredagsnoller. Og så da jeg gik hjem, så fik jeg lige handlet noget opvaskemiddel, noget hummus, som jeg manglede. Og så var jeg faktisk lige en smuttur i en genbrug, der ligger ved siden af, hvor jeg bor. Og den har vist ligget der i ret mange år. Den ligger på Albani Gade, tror jeg den hedder, over for Bryghuset her i her i Odense hedder den det, Albanivej, Albanigade. Nå, den ligger i hvert fald her i Odense, og der købte jeg mig faktisk en trøje, jeg lige tænker, at vi skal prøve fra Samsø af, sat ned til 35 kroner. Jeg kan dog se, at det må være en gammel style fra dem, fordi jeg kan se, at deres logo er ikke det, som jeg skrev om i bag, eller ja, hos Bane. Der havde jeg med fokus på Sujava og Samsø i min fagprøve. Og det er i hvert fald ikke det mere. Men jeg tænker altså lige, at vi skal prøve den. Den ser mega fin ud, så jeg håber selvfølgelig, at jeg kan passe den. Jeg gad ikke lige at prøve den, fordi det er så ulideligt varmt. Jeg har også bare åbnet alle mine vinduer herinde i min lejlighed for at få noget gennemtræk, fordi jeg er ved at smelte væk. Og efter vi lige har fået prøvet den, så tænker jeg at få vasket mine makeupbørster og så tage noget frokost efter. Men lige komme igennem det der med at få vasket makeupbørsterne, fordi det er vitterligt noget, mine makeupbørster trænger. Og nu synes jeg, at de skal have lov til lige at få sig en vask. Men jeg tænker altså lige, at vi prøver at hoppe i trøjen, og så vil jeg altså lige vise jer den, så kryds lige fingre for, at den passer.
Okay, nu har jeg fået toppen på, jeg har købt fra Samsø, eller inde ved genbrugen. Og jeg vil sige, man skal måske lige have en stropløs BH på, fordi den jo har de her ærmer her, og at den er, har det her udskæring. Og så vil jeg aldrig style den med cykelshorts. Jeg synes ikke, cykelshorts er pæne til mig. Jeg bruger dem kun ind under kjoler, men what do we think? Jeg kan på en eller anden måde godt lide den. Jeg vil sige, at den er meget til den lille side, på trods for, at den så lidt stor ud. Men man kan binde den ind her i taljen, og jeg ved ikke, jeg kan faktisk på en eller anden måde ret godt lide den. Det er meget nyt for mig med det her snit. Og som sagt, skal man måske lige finde en BH, der lidt mere flatterende, fordi at den er meget see-through. Men ja, jeg ved det ikke. Jeg synes faktisk, den er pæn, og jeg tænker med et par jeans, eller med et par shorts, eller en nederdel, så kan den et eller andet. Det er i hvert fald den perfekte sådan sommerbluse, synes jeg. Og så har den bare den her ret flotte mintgrønne farve. Ja. Ej, jeg kan faktisk på en eller anden måde godt lide den. Jeg tænker, den skal prøves at styles, og så må vi se. Jeg kan ikke finde ud af, om jeg synes, den er for lille, men det er mig og størrelse, vi fungerer ikke særlig godt sammen. Men ej, den er cute, den er godkendt, og nu vil jeg få vasket nogle makeup børster. Prøv lige at se på det skønhed, der ligger der. Det var dejligt at få renset de makeup børster, jeg bruger til dagligt. Ej, okay, jeg bruger ikke alle, men det er i hvert fald den, der trængte rigtig meget. Og jeg vasker det altid i intimsæbe. Den her, den er faktisk bare fra normal. Jeg tror, den koster en 20'er. Noget, jeg også selv bruger, men helt klart også noget, jeg vasker mine børster i. Det har jeg da bare et eller andet sted bedst med. Og nu kan de jo ligge her i den hede, der er, og tørre. Der er lidt forskellige børster. Jeg har nogle fra Essence af, jeg har noget fra eBay, jeg har noget fra The Body Shop, jeg har noget fra Noble Nordic. Er det ikke det, det hedder? Noble Nordic? Jo, fra Julia Sofias kollektion. Jeg har noget, jeg har købt på et beautymesse. Og jeg har faktisk de her børster her, som man ikke kan se navnet på mere, som jeg fik i en goodiebag ved Bane. Jeg har noget fra Real Techniques. Ja, det er lidt blandet, hvad jeg har, men det er alt sammen noget, jeg godt kan lide at bruge. Jeg vil sige, at dem her fra eBay, de er faktisk overraskende gode, og de har altså holdt i mange år, på trods for, at de også er blevet vasket op til flere gange. Jeg har ikke noget link til dem mere, men jeg ved, hvis I bare søger på makeup børster, så er det faktisk nogen, der ret ofte dukker frem med den her skafte. Og den her også fra eBay. Og The Body Shop. Yes, så nu vil jeg altså have mig noget frokost. Det trænger jeg virkelig meget til. Jeg er ved at være lidt sulten, så det skal vi have nu. Hey guys, nu vil jeg lige opdatere en lille smule. Jeg har fået spist frokost. Og sidder faktisk nu og ser nogle gamle afsnit af Paradise Hotel. Det er mega hyggeligt. Og så skal jeg faktisk til at lægge neglelak. Og det vil jeg faktisk rigtig gerne lige snakke med om. Fordi jeg arbejder jo i smykkebranchen. Og specielt fordi vi arbejder for Pandora, synes jeg. Fordi vi har de her specielle låse på vores armbånd, hvor du skal sætte neglen ned i og åbne. For det første knækker du ret hurtigt dine negle, og for det andet så flækker du ret hurtigt neglelakken, der er på dine negle. Men, og derfor har jeg i lang tid været på jagt efter noget neglelak, der kunne holde lidt mere end bare måske 2 eller 3 dage. Og jeg har faktisk testet noget et stykke tid nu, jeg lige vil snakke med jer om. Og det er ikke reklame, jeg har selv betalt for det. Min søde kollega og veninde Cecilie, hun snakkede nemlig om det i meget lang tid. Og da de så havde tilbud på det i Matas, så var jeg altså lige forbi. Og det er det her shellac her fra Essie. Jeg kender jo Essie og har selv haft virkelig mange neglelakker fra det mærke. Det har jo været populært, sådan, da jeg var yngre rigtig meget. Jeg ved ikke, om det er så meget mere. Men nu har jeg altså fået anskaffet mig deres shellac. Og de havde nemlig et tilbud, hvor der var 2 for, var det 180 kroner i Matas. Så jeg investerede altså lige 2. Man skal nemlig have topcoaten. Og det er den her flaske her. Og den skal du have, for det virker. Og så valgte jeg en farve, der hedder Stitch by Stitch i farven 50. Den her rigtig flotte lyserød en. Og også til ære for Pandora, fordi deres farve er lyserød. Mega sjovt at arbejde for os egentlig. Men så det er den, vi ligger nu. Jeg har lige taget den af min negle. Den har ligget på i en uges tid nu, og faktisk holdt dejligt, så det er rigtig skønt. Så nu vil jeg lige lægge et nyt sæt igen til det. Altså, det er neglelak, jeg bruger, og det holder ret godt. Jeg vil faktisk have købt en ny farve i dag, men jeg synes ikke, der er nogen, hvor jeg bare tænkte, det skal lige være det. Også fordi, man må ikke have helt vilde farver på i Pandora, og jeg synes ikke, der var nogen naturlig, hvor jeg tænkte, den var lige mig. Så nu lægger vi bare den lyserød igen. Men det er altså det, jeg laver, og efterfølgende skal jeg lige have lavet et blogindlæg. Og så må vi se, hvad dagen ellers skal byde på. Lige nu sidder jeg faktisk bare i nattøj igen og slapper af. Det bruger jeg også rigtig meget min fritid på, eller fridag på, bare at få koblet lidt af. Som I kan se, så har jeg også ligget lidt med min dyne. Jeg tænker, når vi har ligget neglelak, så skal I faktisk lige prøve at se noget her i boligen, for jeg har faktisk rykket rundt. Og hvis nogen af jer har fulgt med i rigtig lang tid, både her på YouTube og på bloggen, så kan I måske huske, hvordan det så ud før, men jeg vil altså gerne lige vise jer, hvordan det ser ud nu, efter jeg lige har lavet om både ind i soveværelset, men bestemt også her i stuen. Så det tænker jeg også, I får lov til at se lige om lidt. Så kan de fine stænger altså lidt igen, eller de fine hænder her,
flotteste lyserøde farve. Jeg er altså bare fan. Nu tænker jeg, at I skal have lov til at se lejligheden, hvordan jeg har lavet den om, så jeg også lige kan høre lidt mine tanker om det. Så det håber jeg, I har lyst til. Men det her, det er beauty. Jeg tænkte lige, at jeg vil vise jer, hvad der er blevet lavet nyt her i min lejlighed. Mit badeværelse er det samme, mit køkken er det samme, mit walk-in closet er det samme, det har ændret sig. Men til jer, der fulgte med længe, kan måske huske, at sofaen, der er der, den stod her, den der vej. Og jeg havde et sofabord, der kunne køre her, og mit spisebord stod der. Men så fik vi den idé, at for at give rummet lidt mere plads, så byttede vi rundt på dem. Det har faktisk været, jeg tror, planen fra starten af, men du ved, lige med at se tingene andet. Så nu har jeg fået min sofa hen mod radiatoren og mod vinduet, hvilket jeg elsker, for så kan jeg om aftenen sidde og kigge ud, og der kommer også lidt mere luft ind på den her måde. Og jeg har faktisk fået mig et nyt sofabord, som ikke fylder noget som helst, og som også har givet mega meget plads her på sofaen. Og som sagt, så fylder det ingenting, og så kan jeg godt lide farven. Og så er mit spisebord kommet herhen, og det er også mega praktisk. Det eneste, der er, at min lejlighed er meget skæv. Gulvet er meget skævt, så det vipper lidt. Men ellers er det faktisk udmærket. Og inde i mit soveværelse. Jeg har altså ikke lige ret sengen for jer, det er jeg egentlig lidt ked af. Men der stod min seng før herover, hvor mit natbord stadigvæk står. Og by the way, overvej lige den grønne vase, der står der. Så flot. 30 kroner i Jysk, men den er virkelig flot. Men den plejede at stå der, så man ligesom havde, du ved, sådan, man kunne gå begge sider rundt. Og der valgte jeg at rykke den sådan hen til vinduet og til radiatoren. Der er en radiator bag de puder der. Så jeg sover med hovedet hernede nu. Og samtidig har plads her. Og det har også gjort lidt noget andet for rummet. Og så elsker jeg, at jeg om aftenen, hvis jeg sidder med min computer, kan sådan se ting i vinduet. Ja. Jeg er virkelig fan af den her måde her. Det er også normalt meget pænere, når man lige gider at redde sengen. Det har altså ikke gjort i dag. Men det giver bare luft på en anden måde. Lidt ligesom, at det også har gjort for stuen her. Så ja. Det var faktisk lige det. Det var en lille ændring i lejligheden, men en kæmpe forskel for mig, som har givet mig mere plads. Det er jo en, altså det er en treværelseslejlighed, jeg bor i. Det er ikke en stor treværelseslejlighed, jeg bor i stuen. I den her varme her vil jeg elske at have en altan. Det har jeg så ikke. Jeg har en have. Den er bare ikke så pænt, fordi folk glemmer at holde den. Vi har forskellige måneder, vi holder den på. Det er ikke min. Jeg havde april, og jeg har oktober. Anyway, men det giver bare mere plads. Og så kan jeg nogle gange også rigtig godt lide, at mit spisebord er kommet her, end at det stod derhenne før. Det giver bare mere ro i mit hoved på en måde. Men det tænkte jeg bare lige, at jeg vil vise jer. Yes. Jeg tænkte lige, at jeg vil vise jer. Jeg har fået arbejdet lidt her til eftermiddag. Jeg har fået udgivet et blogindlæg, hvor at jeg snakker om, at jeg rigtig gerne vil tilbage på YouTube, og at den her video, peger jeg lige ind på jer, er på vej, og at jeg også lige spørger lidt ind til sådan, hvad folk måske ellers gerne vil se. Jeg laver primært vlogs og beauty-videoer inde på min YouTube-kanal, men det kunne være sjovt, hvis der var sådan andre idéer. Og jeg vil selvfølgelig linke til indlægget ned i infoboksen, hvis man vil ind og læse det, og måske selv komme med nogle idéer. I må faktisk også gerne, der er gynget hele mit bord. I må faktisk også gerne, hvis I ser den her video, skrive ned i kommentaren, hvis I har nogle idéer eller noget, I gerne vil se. Jeg kommer til at lave en lejlighedstour, når det hele er lidt mere på plads. Jeg arbejder stadigvæk på mit walk-in closet, altså det rum, der er derinde. Og så har jeg stadigvæk nogle ting inde i mit soveværelse, lige skal 100% på plads. Men ellers, den skal nok komme. Nu tror jeg, jeg vil ud og gå mig en lille eftermiddagstur. Jeg kan mærke, at jeg har brug for at komme ud og få noget luft. Muligvis få en iskaffe. Nu må vi se. Jeg kunne virkelig godt drikke en iskaffe, for jeg synes virkelig, det er varmt. Men ja, så det vil jeg få gjort nu, og lytte til noget mere Mørkeland. Det er vitterligt, da jeg begynder at lytte til igen. Det er altid hyggeligt. Så jeg tjekker lige ind på jer lidt senere. Guys, nu er jeg hjemme fra min eftermiddagsgåtur. Jeg har godt nok fået farve i dag. Kan man overhovedet se det? Jeg har endda haft solcreme på i dag. What a change. Men jeg fik købt mig en iskaffe hos Espresso House. De laver de bedste islatte med saltet karamel og havremælk. Den er god. Og så gik jeg mig bare lige en tur rundt. Der var sygt mange mennesker alle steder, så jeg droppede det ret hurtigt og gik hjem igen. Og nu går jeg og lytter til Mørkeland. Jeg er startet på den igen. Jeg har faktisk lige taget mig en lille halv time på året. Og det er fordi, i den her varme, der sover jeg altså ikke om natten i øjeblikket. Jeg vågner 10.000 gange, og jeg vågner op og nærmest helt smadret. Så når jeg endelig bare lige har en halv time, hvor jeg kan få lidt søvn, så får jeg det også. Og det er bare varmt. Jeg tror stadig, det er sådan noget 26 grader, og det er virkelig ulideligt. Jeg har åbnet alle de steder, hvor man kan åbne. Men ja, jeg går og lytter til Mørkeland og skal sådan herinde for længe starte på noget aftensmad. Jeg har ikke de store planer resten af dagen, andet end jeg i aften lige så skille, så jeg begyndte at have redigeret den her vlog, som jeg er i gang med.
Og ellers så er der faktisk ikke de store planer i dag. Jeg har haft en rigtig god fridag. Heldigvis lagde den hovedpine sig, som jeg var ved at få i morges. Og så har jeg nogle produkter, vi lige skal snakke om senere. Så det er altså derfor, den her blog den ikke slutter endnu, selvom der ikke lige sker de store ting. Andet end jeg går og lytter til podcast. Men jeg vil bare lige tjekke ind og sige, at jeg er hjemme igen. Og at jeg lytter til podcast og ikke laver det store. Men det er også meget hyggeligt. Jeg tjekker ind på jer, når der skal laves noget aftensmad. Så er der aftensmad og mere paradise, fordi hvad skal man ellers se? Prøv lige at overveje det her. Det er den bedste pastaret, jeg har lavet til dato, og den er lavet med alt muligt fedtfattigt, og jeg er, jamen det her, det glæder mig til at dykke ind i. Og så en iskold Pepsi Max, fordi jeg er vitterligt ved at smelte væk. Men ej, det her, det er godt. Det er virkelig lækkert. Jeg er jo blevet færdig med at spise for knap eller halvanden time siden. Og noget, jeg er begyndt at gøre rigtig meget her i den her varme, vi har, det er, at jeg skal altid have mig en is her om aftenen. Og jeg har faktisk lavet en isskuffe. Det er sådan, min fryser er blevet en del større end den i Vejle. Og heroppe i, der har jeg en isskuffe. Nu skal vi lige prøve at se, om vi kan få låget sig nemlig så godt fast. Jeg har is, sunlolly is. Jeg har de her underground, mega gode. Jeg har isterninger, sodavandsis. Og jeg tænker, vi skal have sådan en her i dag. For Easy Say. De er by the way på tilbud lige nu i Rema 1000 for 25 kroner for en bøtte. Og det er altså sådan en her, vi går med nu. Mega mops! Så får jeg lige sat pause på Mørkeland. Jeg valgte her til aften, og det er lidt ærgerligt, at I ikke har set et før-billede, men jeg valgte her til aften at rydde op i mine smykker, få sorteret fra, få sorteret ud, få hængt dem anderledes. Og så min Pandora-smykker her kunne flytte ind. Få sorteret i min ringe, så jeg har noget her lidt blandet her, der skal sælges muligvis. Det er en masse ting fra Dyrbær Kern fra deres tid. Og så har jeg nogle ringe her, som skal virkelig have sig en sølvrens, fordi de er ikke så pæne mere. Men det føles rart, at der er kommet styr på det herinde. Jeg er spændt på, hvor længe det ser sådan her, uden det er rodet igen. Men jeg elsker, at mine Pandora-smykker er kommet sådan på plads her, så jeg bare om morgenen kan smutte ind og tage det. Det er altså ret coolt. Klokken er sindssygt mange, så jeg tager jeg lige med ud og får renset mit ansigt, så I kan se, hvad jeg bruger af produkter. Og så tænker jeg også snart, at vi skal have stoppet den her vlog. Guys, jeg har det så varmt. Jeg føler, at jeg sveder virkelig meget. Det var også bare varmt at sidde derinde og sidde og sortere de der smykker. Anyway, jeg tænkte, at jeg ville vise jer, hvad jeg bruger her, og som er noget nyt i min rutine, og som jeg med 100% sikkerhed ved, at jeg skal have købt i full size. Da jeg var i København, der købte jeg den her Hangover Pillow Cream fra Too Faced i rejsestørrelse. Og lad mig sige det sådan her. Jeg er ved at ramme bunden. Jeg elsker det her produkt. Den har gjort så meget for min hud. Den er grunden til, at min hud virkelig bare har fundet ro. Ingen stress. Ingenting. Den skal jeg altså have købt i full size. Det er den her lille ven her. Insane. Den er virkelig, virkelig god. Ellers så er rutinen faktisk det samme, som I altid har set. Jeg vil bare lige vise jer den lille creme der, fordi den har gjort så store forandringer for mig. Men jeg vil sige tak for den her gang. Jeg håber, I nød at se vloggen. Jeg håber ikke, I synes, den var for kedelig. Jeg har prøvet sådan at tage lidt med i en meget stille og rolig fridag fra min tid af. Som jeg faktisk har nydt rigtig meget, og som har været rigtig dejligt, selvom der ikke er sket det store. Nu vil jeg få lagt min natcreme, få gjort klar til i morgen, og så vil jeg altså kravle i seng, selvom det er ved 30 grader udenfor. Jeg er spændt på, om jeg får sovet i nat. Jeg håber det. Men tusind tak, fordi I så med. Husk, I rigtig gerne at abonnere på kanalen. Når vi når op på 500 abonnenter, så kommer der en rigtig god giveaway. Det kan I glæde jer til. Og husk, I rigtig gerne at like den her video. Hvis I som sagt har idéer, forslag, whatsoever til kommende videoer, så skriv dem rigtig, rigtig gerne ned i kommentaren. Og så må I bare have en rigtig god torsdag, må det være, en rigtig god onsdag fra min side af. Og ja, have en rigtig god dag, hvornår I ser den. Og så ses vi bare i den næste video, guys. Hej hej!